Goddag. Jeg ser bare lige på et par tegn efter Saras øjler. Hvad er det, jeg hører? En øjle. En øjle. Lad os finde den. Hvor er øjlen henne? Kan I hjælpe mig derude? Hvor kan den være, Adolf? Hvor kan den være? Adolf må finde øjlen. Adolf skal have noget hjælp til at finde øjlen. Hvor er øjlen henne? Hvor, Adolf? Hvor? Hvor er Adolf? Jeg hører en stemme i min hjerne. Hvad sker der, morgen? Der er øjlen. Jeg har fundet den. Men det er ikke Saras øjle. Hvad er det, Adolf? Hvad Måske er det? En ledetråd. Lad os studere dette billede. Masser af fossilplastik ovenpå. Fantastisk. Det betyder, at Saras øjle er i nærheden. Ja. Det er øjlen. Det er Saras øjle. Jeg er sikker nu. Nu er jeg sikker. Den er der. Den er lige der. Jeg er sikker. Skal jeg gå hen, Adolf? Skal jeg gå hen? Jeg kan høre den. Jeg er helt sikker nu. Skal jeg gå hen, Adolf? Ja, du må du hellere.